Hej og velkommen til en mini-meditation. Det er jo ikke altid, vi har masser af tid, så jeg laver bare en meget kort meditation på cirka 5 minutter, som hjælper dig med lige at finde ind i dig selv og finde mere overskud til, hvad du end står for. Om det er en vigtig opgave, du skal have løst, eller en hård arbejdsdag, eller I don't know, en stor fest. Et eller andet, du kan mærke din krop til, puha, det her det bliver en hård omgang. Så hvis du har lyst til at forberede dig mentalt til det, så sæt dig godt til rette. Fødderne i jorden, hovedet op, og giv dig selv lov til at give dig hen. Så jeg starter lige så stille her med at finde ind i en positiv energi selv. Så jeg lukker lige øjnene. Og jeg foreslår, at du gør det samme, eller i hvert fald have sådan et ufokuseret blik, måske lige frem på gulvet, så du kan lige mærke ind i dig selv. Så start med at tage en dyb indånding ind igennem næsen, helt ned i bunden af maven. Og når du ånder ud, må du gerne lige have første gang, gør det igennem munden, bare sådan lige et suk. Giv slip i kæberne. Mærk, hvordan alle musklerne slapper af. Lad tungen hvile i bunden af munden. Forestil dig nu, at dine fødder er forbundet til jorden ved, at der skyder små rødder ud fra dine fodsåler ned igennem underlaget, hele vejen ned igennem jorden. Hele vejen ned til jordens kerne. Og forestil dig, at midten af jordkloden er en smuk, lyserød, rødlig krystal. Den skinner, den er varm, den er pulserende, og dine rødder kapsler sig rundt om den. Mærk, hvordan du bliver forbundet, og når du trækker vejret ind nu, så prøv at gøre det ind igennem næsen og ud igennem næsen. Men mærk, at du ligesom finder en takt med jordens energi. Og forestil dig, hvordan dine rødder suger næring fra jorden, som en plante suger vand. Og lad det fylde dig op. Mærk, hvordan du på din indånding får den her beroligende energi op igennem fodsålerne, op i benene, underlivet, op igennem maven, ind i organerne, op i brystkassen, igennem solar plexus, lungerne, op i skuldrene, mellem skulderbladene. Bare lad det hele blive fyldt op, ud igennem armene, hele vejen ud til fingerspidserne. Op i nakken, halsen, hovedet, ud i huden, ørerne, under hovedbunden, måske helt ud i hårstråene. Bare lige mærk, at du bliver fyldt op. Og når du ånder ud nu, så mærk, at du kan give slip. Ligesom planterne, der står og skaber ilt. Står du nu her forbundet som et træ til jorden. Stærk, fyldt op, fuld af næring. Mærk, hvordan du føler dig afslappet og veltilpas, som om du nærmest er et med alt omkring dig. Når du giver slip, når du ånder ud, mærk, at der lige kommer lidt mere ro i systemet. Mærk, at du, når du trækker vejret, kan trække det ud i hele kroppen på én gang. At du får ilt ind, fylder dine celler. Og når du ånder ud, giver du slip på den brugte energi, på det der er tungt. Og hvis der er meget, der rumsterer op i hovedet, så forestil dig nu, at du fylder hele hovedet op, hele hjernen, det hele får et ekstra boost af energi. Og fortrænger alt det, der ikke længere er brug for. Alt, hvad der hedder bekymringer, dårlige vaner, gamle mønstre, som bare holder dig tilbage eller forhindrer dig i at være glad og veltilpas. Bare lige mærk, at det bliver lige så stille skiftet ud. Med nye muligheder, ny energi. Og måske kan du nærmest mærke en pulserende fornemmelse op igennem kroppen. At jorden, den smukke krystal, energien, pulserer op igennem dig. Gavmildt deler ud. Lad der være en del af
alt det, der står til rådighed for dig. Og lige giv dig selv lov til at være i den her følelse af, at der sker noget i din krop. At du giver den lov til at være frisk, opfyldt, energisk. Du er klar i hovedet, i tankerne, i kroppen. Din vejrtrækning flyder let. Alt føles som om det lige har fået et boost. Og der er en evne i din krop til hurtigere at regenerere og sætte dig i stand til alt, hvad du skal til. Mærk, at du lige så stille og roligt mærker lokalet, rummet vender tilbage. Mærk, at rødderne er trukket langsomt op og forbinder sig til dig. Og at du lige sidder i dig selv et øjeblik. Fuld af energi, fuld af overskud, fuld af glæde og en følelse af, at alt er godt. Og hvis du har lyst til det, kan du åbne øjnene nu, ellers kan du sidde et øjeblik i følelsen. Tak fordi du lyttede med. Jeg håber, at det gav dig lige, hvad du har brug for. Til næste gang. Kys og kram.